Det er fantastisk. Det er så dejligt. Du har et hus, som du bruger til hverdag. Så har du et hus mere, som du bruger, når du har fri og holder sommerferie. Dit sommerhus, og du nyder det sammen med din familie og måske sammen med dine venner. Nu har jeg så fået den geniale idé, at hvis du giver mig lov til at leje dit sommerhus ud en uge, eller måske to, i den periode, hvor du ikke selv bruger det til en dansk familie eller en tysk familie, så vil jeg sørge for, at de penge kommer ned til en afrikansk familie, så de kan få et hus. Ja, okay, godt nok ikke så stort et hus, som du har og som jeg har, men i hvert fald et hus, hvor det ikke stormer og regner ind. Et hus som det her. Det er en win-win.